Bogens pædagogiske udgangspunkt og dermed metoderne ledet diskussion, ledet skitsering og ledet evaluering tager afsæt i PBL-didaktikken. Lamineret fysiske kort anvendes som et vigtigt værktøj til at styre disse tre undervisningsformer. Kortenes indhold er udarbejdet i forhold til det ønskede undervisningsforløb. Hvis PBL-undervisningen er rigtig udformet, kan det give en mere motiverende og inspirerende undervisning, da det åbner en vifte af muligheder, som kan gøre de studerende mere aktive i læringsprocessen. De kompetencer, som affødes af den problembaserede læring, de studerendes færdigheder i og evner til at analysere, problemløse og reflektere, gør især de studerende stærke i at gå på tværs af faggrænserne, stærke i at løse virkelighedsnære problemer, samt stærke i at tænke og handle kreativt i ukendte situationer. De tre metoder kan betragtes isoleret eller integreret med hinanden i forbindelse med eksempelvis længere undervisningsforløb. Dette ud fra det perspektiv, at den enkelte metode repræsenterer hver sin fase i en arbejdsproces. Diskussion er en undervisningsmetode, der tager afsæt i dialogen. Størstedelen af dialogerne i undervisningen starter ved, at deltagerne tager initiativ til at stille spørgsmål. Men den ledede diskussion er netop karakteriseret ved, at der er tale om et på forhånd planlagt dialog fra underviserens side. Helt grundlæggende tager den ledede diskussion udgangspunkt i den klassiske dialogundervisning, hvor underviseren i fællesskab med de studerende diskuterer relevante problemstillinger. De forberedte kort anvendes i denne sammenhæng som det styringsværktøj, der skal sikre, at den klassiske dialog fungerer efter hensigten. De udleverede kort tydeliggør rammerne for dialogen. Dertil kommer, at de studerende stille og roligt kan guides ind i diskussionen for til sidst selv at kunne holde den kørende. Ledskitsering anvendes først og fremmest i forbindelse med case- og projektundervisning. Det er en undervisningsmetode, som tager afsæt i de studerendes læring af værktøjer i forbindelse med analysearbejde, kreativitet og innovation, videnstilegnelse, stofbearbejdelse, mindmapping osv. Fælles for disse punkter er, at de i en undervisningssammenhæng alle indeholder en stor kompleksitet i forhold til en vidensmæssig dimension. Der findes sjældent et klart svar. Den studerende læring tager derfor afsæt i konkrete problemstillinger sat over for forskellige scenarier. Der er altså tale om et undervisningsforløb, som har mere fokus på processen frem for produktet. De forberedte kort indeholder eksempelvis benspænd, sådan at de studerende tvinges ud på nye vidensveje. Herved holdes fagligheden på sporet, samtidig med at der skabes en kreativ og analyserende tankegang. Begreber som benspænd, brainstorm, mindmapping, stimuli er alle elementer, der når de kobles med en mundtlig og skriftlig dialog, skaber kompetencegivende læring.
Evaluering er en undervisningsform, som tager afsæt i studerendes selvevaluering. Metoden kobler de studerendes statuspræsentationer med en kritisk refleksion af det lærte. Herved bliver de fremtidige udviklingspotentialer tydeliggjort. Tankegangen bag ledet evaluering er, at det er de studerende, som har ordet, samtidig med at rammerne er stærkt styret undervisning. I en evalueringssammenhæng er det helt afgørende, at de studerende får den rette kritik på deres arbejde, samtidig med at deres problemfelter anskues ud fra et bredt perspektiv. En rolle, som underviseren traditionelt har udfyldt. Underviseren bibeholder denne rolle gennem de på forhånd planlagte observationsgrupper. Det er dog meget stort potentiale i at skulle forholde sig til andres arbejde. Herved bliver ens egen indsats sat i perspektiv, og der bliver mulighed for at opnå en form for vidensdeling studerende imellem. Den ledede evaluering forsøger derfor at koble de traditionelle evalueringssituationer, hvor underviseren har styring, men med den deltagerorienterede tilgang, hvor de studerende giver hinanden feedback. Gennem de på forhånd planlagte kort defineres en klar ramme, der sikrer, at de studerende evaluerer hinanden på det rette faglige.